Nogle gange kan livet føles som en intens storm. Deadlines truer, presset stiger, og følelser som stress, ensomhed og endda udbrændthed kan true med at overvælde os. I disse øjeblikke er det vigtigt at stoppe op og reflektere. Vær opmærksom på, hvad du føler og hvordan du har det. Er dine muskler spændte? Kører tankerne rundt? Der er værktøjer, du kan bruge til at klare det. Grounding-teknikker kan give os et pusterum fra stormen. Lad os prøve en øvelse. Find en behageligt siddende stilling. Sæt dig med ret ryg på en stol og mærk dine fødder røre jorden. Træk nu vejret. Tag en dyb indånding. Hold vejret i 3 sekunder. 2, 3. Ånd langsomt ud gennem næsen. Lad os gøre det igen. Tag en dyb indånding. Hold vejret i 3 sekunder. 2, 3. Og nu langsomt ud. Kig på dine hænder. Knyt dem og klem let hver hånd, mens du lytter til min stemme. Jeg inviterer dig til at erkende, at det, du føler, kan være forårsaget af noget, der er sket i fortiden. Men du er her nu. Omfavn dig selv med empati og venlighed, når du bringer dig selv ind i nuet. Husk på tidspunkter, hvor du har følt glæde, og bekræft for dig selv, at du har styr på det, det skal nok gå. Kig på skærmen og se stormen forsvinde langsomt. Kig op og se verden omkring dig. Læn dig tilbage i stolen og tag det hele ind. Observer genstandene i rummet. Læg mærke til lydene omkring dig. Vrik med tæerne og mærk gulvet under dine fødder. Velkommen tilbage til nuet. Lad os nu trække vejret. Ånd langsomt ind på 3. Hold vejret i 2. Og ånd ud på 5. Gentag. Træk vejret langsomt og mærk dine lunger udvide sig. Smil. Mærk, din krop bliver rolig. Næste gang stormen truer, skal du huske, du har værktøjerne til at klare den. Træk vejret, ground dig selv og observer verden omkring dig. Du skal vide, at du kan finde ro, selv når det føles overvældende.